Vi tager hat og hår her til morgen. Ja. Sådan er det. Jeg håber ikke min Nike-hat på. Nå nej, det må man ikke. Ej, vi skal, der er noget, nogle sponsorregler. Ja. Du er på vej med flyet her til Rusland. Er det noget, der har givet dig sommerfugl i maven her til morgen, eller kommer det først, når vi kommer tættere på kampene? Nej, det kommer nok først, når vi kommer tættere på kampene. Jeg glæder mig da helt vildt. Jeg tror, vi alle sammen glæder os. Altså, jeg har det kvælder i maven. Jeg glæder mig helt vildt, mand. Så det bliver spændende. Nu er man jo et hold, og man er kolleger og sådan noget, men en skade til ens marker gør jo ikke noget og så videre. Nu lå vi mærke til, at Pione han spillede en dårlig kamp her sidst. Det er der i hvert fald bred enighed om. Er det noget, du tænker på, at han ligesom skal underpræstere for, at du får dine muligheder? Nej, man kan også sige, at det var Martin, der kom ind, ikke? Da Pione spillede dårligt. Så prøv at se, hvordan det er løs. Tag det stille og roligt. Jeg tror, det kan ske mange ting i slutrunden. Jeg kender godt min rolle lige nu her på holdet, men det er jo med at være klar til, hvis der skulle opstå nogle situationer, der gør, at man alligevel kommer i spil. Jeg føler mig fint, og jeg føler mig klar til at gå ind og gøre en forskel, hvis det er det, der skal til. Ellers så er det jo bare med at være positiv ude på banen. Har du forberedt en speciel fejring, når du nu scorer? Ja, det er også spurgt om lige før. Det er åbenbart meget interessant. Det har jeg ikke endnu, men det må ikke, jeg har et eller andet... Et eller andet i værktøjskassen, jeg kan finde frem, hvis det skulle blive nødvendigt. Og de andre starter træning her på mandag ude i FCK, og det er du ikke med til, men du kommer vel hjem med en masse energi og glæde for den her slutrunde? Ja, nu håber jeg da lige, at Ståle han giver mig lidt ferie, når det nu er slut. Trods alt 10 dage vil gøre godt, ikke? I benene, men alt afhængig af, hvordan det går her, så må det ikke, at der er en masse positivisme at kunne tage med. Så det går jeg ud fra. Ja, det har været travlt halvår for dig i FCK, også med en ekstra kamp, vi ikke havde regnet med, og nu landsholdet her. Er du mentalt træt, eller fysisk? Nej, jeg er overhovedet ikke mentalt træt. Jeg føler mig faktisk utrolig stærk og glad og frisk mentalt. Så det er ikke nogen undskyld. Jeg tror, jeg har det rigtig godt. Når man er afsted til sådan en VM, kobler man så helt af, eller følger man med lidt transferrygter om... Hvem bliver ens nye kammerater i København, når man kommer hjem? Eller? Ja, det støder man selvfølgelig på, hvis der her, ikke? Men altså, det er jo ikke det vigtigste lige nu for os her. Men selvfølgelig, det er jo interessant at følge med i. Ikke? Og det bliver spændende at se, hvad vi har at gøre godt med næste sæson. Lige sådan en lille spørgsmål. Du har en goodiebag over skulderen her. Ved du, hvad der er i den? Jeg tror, det er noget soveudstyr og en pude til nakken og sådan lidt. Det er sådan noget, vi andre godt kunne trænge til, når vi skal ud og flyve. Ja, det er fint, ja. Al held og lykke. Vi glæder os til at følge dig og se dig tilbage i København. Godt, gutter. Victor William, kan vi lige få et billede med jer sammen? Hej, jeg skal ikke have billede.